Restaurant Tintonis. Og det, der får kanoner, der trætte af det her lort, der trætte af det her pis, hvor får det mundpind, min ting. Åh, må have mundpind, der trætte af det her lort. Nu, der er en tinetto, køde noget, og der er tinetto, bruge mundpind. Så der er lige for bød. Der er lige for dum. Lige at bruge det her. Så bruge håndspæk. De bruger det her lort. Alle har mundsvind, mundbind på. Og nu, når de er nødt til, og der er bare træt af det her pis. Hvis alle bare har mundbind, der synes, at det bare træt af det her lort. Og et, der er rigtig træt af det her pis. I bare har afsat deres finder. Bare har afsat fra Helsingør, København, Hundebæk. Alle sammen bare har afsat. Derfor, hvis I kan i morgen, kommer en sidste del. Det er det godt liv om. Hvis I kan finde ud af det. Hvis så kan jeg sige sin liv, for ja, I kan bare gøre det. Nu er der bare træt af at bruge mundpind. Lise Sarsenjern, er du brugt træt af mundpind? Jeg er træt af det her. Det ses. Oh. Ses. Hvis det er sådan det her lort, der er træt af det her lort, huset får det spredt op. Yeah.